Hej kære Københavns og kammergæster, sikke en fantastisk fest, vi lige har haft. Jeg sidder her og er simpelthen så svedig op i håret og under armene og helt ned i sokkerne, og det var fedt. Jeg blev lige kommet sådan i kontakt igen med, hvor virkelig, virkelig, virkelig fed en idé det er med de her dansefester. Altså, at se så mange folk virkelig fyre den af, altså, I absolutely love it. Tak til alle jer, der tager gæster med, og tak til alle jer nye, som giver Kammerklubben en chance. Det er altid dejligt at få nogen ind i familien, skulle jeg sige. Gode ting i dag. Jo, en af vores stamgæster, Nick, han havde taget en gave med, ikke til mig, men til Johnny, som forpagter denne her, det sted her, hvor vi holder det. Fordi sidste gang, der havde han nemlig lavet sandwich til os, og det synes Nick, at han skulle belønnes for. Så sådan nogle gæster har vi i Kammerklubben, som der tager gaver med. Det synes jeg er simpelthen så rørende og fint. Og så har vi en meget kær gæst, Annette, som nogle af jer kender. Annette er blevet opereret meget voldsomt i sin krop. Men det afholder hende ikke fra at komme i Kammerklub, for hun kommer bare med sin krykke og danser på lige fod, en lille smule langsommere med alle andre og med sin søde mand under armen. Det er sådan en fornøjelse. Så har vi en anden gæst, som også har fået et eller andet. Jeg har ikke helt forstået, hvad det er, men det er noget, hun er blevet opereret i ansigtet og har simpelthen fået metal ind. Og det afholder hende heller ikke fra at tage til fest. Og så var der også nogle gæster. Det var en fyr, som havde været her en gang, og han havde lavet et middagsselskab for 8 af sine venner. Og de kom, jeg kan ikke huske, hvad han hed, men de kom og dansede, og den ene ven, han kom og sagde, ej, lov, det var det fedt, og vi kommer helt klart igen. Og ja. Altså, jeg ville ønske, at I alle sammen kunne mærke sådan den der spontane, uhemmede danseglæde, som hersker til de her fester. Det er simpelthen så dejligt at være en del af, og det den der endorfinrus og fred i hovedet og sådan en følelse af, at kroppen den er levende, og man bare er skide glad for at man har privilegiet at være i live. Det er simpelthen noget, jeg ønsker, at alle må opleve på den måde, som det nu tager form for dem. Søde mennesker, jeg glæder mig til at se igen fredag den 13. marts. Nu er det forår. Fredag den 13. marts. Og så håber jeg, at I får en rigtig god uge til der. Og så håber jeg simpelthen, at I vælger og sådan træde ud på livets dansegulv, om man så må sige, hver dag. Fordi det lønner sig. Det gør det altså. Ha' det rigtig godt. Og nu er det søndag, og vi ses fredag den 13.